Jamen, altså, jeg synes, at hele det virtuelle område er et, der interesserer mig ret meget, og det her var en interessant anskueliggørelse af, hvordan det kan bruges i en direkte kommerciel sammenhæng, vil jeg sige. Og jeg synes bestemt, at det, hvis man forestiller sig, at der ikke også havde været en egentlig lejlighed, så havde det jo været absolut nødvendigt for at give folk et indtryk af, hvordan oplevelsen er. Og, jeg tror generelt meget på den teknologi, den bliver også bedre og bedre hastigt, så oplevelsen bliver mere og mere realistisk. Og jeg synes jo faktisk, at den gav et ganske udmærket indtryk af, hvad det er, man kommer til at få, hvis man køber sådan en off-plan lejlighed. Så jeg er bestemt believer i virtuel teknologi. Nu har jeg selv haft fornøjelsen af at prøve det. Det var en vild oplevelse. Meget, meget realistisk oplevelse, vil jeg sige også. Det er jo lige, hvor man selv går hen og tager ved nogle ting, også for lige at mærke, om det er det rigtige eller ej. Så jeg vil sige, det er vildt det, I har fået lavet. Så spørger du om i forhold til at sidde med en plantegning, så er det helt klart en anden fornemmelse, man har her. Altså det er en meget realistisk fornemmelse, du har. Nu i det her tilfælde, hvor det er Lalandias 3 forskellige typer, som egentlig minder meget om hinanden, men alligevel er meget forskellige af størrelse, så får du den fornemmelse ved at for eksempel tage en 4 personer kontra den model, der er lavet som 6 personer her. Du får den rigtige fornemmelse, synes jeg, i stedet for. Det er jo altid en udfordring, når man skal sælge noget, der ikke er bygget endnu. Og vi hos Lalandia, vi har haft gode erfaringer med altid at bygge udstillingshus, og i det her tilfælde en fysisk udstillingslejlighed, fordi så har man noget, man kan vise frem. Folk kan mærke det, de kan se det, de kan forestille sig selv i det. Men i det her tilfælde, hvor vi har flere typer lejligheder, ikke har haft mulighed for at bygge det med alle, der er den her virtuelle model er et fantastisk godt alternativ. Vi har ikke prøvet det før, men vi har haft god respons på det her, og der er ingen tvivl om, at den oplevelse, det giver folk, er et rigtig godt supplement til den fysiske lejlighed. Så jeg synes, det har været en stor succes at gøre det her. En god erfaring for os også, og jeg er sikker på, at det er noget, vi også vil bruge fremadrettet. Det er en sjov oplevelse i sig selv, men også relevant i forhold til, at de skal beslutte, hvorfor en type lejlighed de eventuelt skal købe. Så det giver dem både en oplevelse sådan på det underholdningsmæssige plan, men også et grundlag for at træffe en stor beslutning. Det er meget svært at engagere folk, når de bare sidder og kigger på en tegning. Og mange er ikke vant til at kigge på tegninger, så det bliver abstrakt for dem. Så det, at man sådan har den der rummelige oplevelse af det betyder rigtig meget. At folk de ligesom kan se sig selv i det. Det er jo meget, folk køber jo også med følelserne og tanken om, hvordan vil jeg selv have det med at være her og føles det lækkert. Det er meget den følelse, og den får man ikke gennem en tegning. Den kan man få gennem en fysisk bolig eller gennem en virtuel model, som vi også har her.